mine damer og herrer, vi skal nu have de tunge drenge i ringen. Og det er en kamp i super sværvægt over 3x3 minutter. Så giv en stor hånd til i det blå hjørne fra Aarhus Atletklub, Hannes Petersen. Ja, så skal vi en gang med en kamp i de helt tunge, med de helt tunge drenge, 105 kilo, sidder der på Karolis Kaupas fra BK Ringen, og der sidder 104 kilo på vores ven her, Hannes Petersen. Det glædeligt gensyn i gamle vægtklasse. Ja, det er der, du har... Ja, det var cirka samme dag, jeg også lagde. Du har huseret. Yes. Hvad var din kampvægt, siger du? Ja, men jeg tror, den lå mellem 103, og jeg havde vist også en enkelt på 106-7 stykker, men hvis jeg selv, min krop selv skulle bestemme, så lagde den mest på omkring 102. Så man kan sige, at jeg er måske ikke den helt fødte sværvægter. Nogle gange kan man godt have fået den her vej, de her 110-12 stykker, tænker jeg. Men to spændende bokser her. Var den ene, der havde erfaring fra MMA. Ja, det har de begge to faktisk. I det røde hjørne fra BK Ring i Odense. Karolis Kaupas. Og her har vi modstanderen i ringhjørnet for BK-ringen. BK-ringen jo som også er en af de klassiske bokseklubber i dansk olympisk boksning, eller dengang det hed amatørboksning, eller eliteboksning. Det har heddet meget. Gert bare mange navne. Jeg er lidt spændt på at se sådan to forhåndværende, eller måske stadigvæk nuværende, det ved jeg ikke, MMA-fightere. Altså, jeg har jo sparet med MMA-folk. Ja. Og dengang, der kom de og gerne ville spare lære boksning for at passe bedre på sig selv. Ja. Fordi det var, når man stod over for en bokser, så havde de tendens til bare nemt sådan at flyve over en. Hvis der så var en bokser, eller en, der også kunne bokse, så var det nemt at kunne passere dem med en uppercut eller lige. Så ja, det har de haft glæde af. Jeg har svært ved at forestille mig, at den her kamp går tiden ud, uden at skal gøre mig klog på, i hvad for et ringhjørne de rækker hånden op, men det er altså 105 plus 104 kilo, der går ind og slår på hinanden uden den store erfaring, så det plejer at ende med et brag. Men lad os se. Og jamen, jeg har også med samme fornemmelse som dig. Ja, det tror jeg heller ikke, at den gør. Og den første bokser i ringen i det blå hjørne har kæmpet 5 kampe. Så giver vi en kæmpe hånd. Hannes Petersen. Altså i den her vægtklasse, der skal man have paraderen. Og hans modstander er gået ind til hans debut boksekamp. Han har tidligere kæmpet 5 MMA-kampe. Så giv en bifald til Karolis Kaupas. Sikker på deres mentalitet, hvis de begge to kommer fra MMA, altså, så er der sådan noget fighter gemt i dem. Så vil de kampen, det er der ingen tvivl om. Det forestiller jeg mig. Det er, lad os se. Jeg har selv haft fornøjelsen og har fornøjelsen af at kommentere en hulens masse MMA, og man må bare sige, at MMA-fighterne er blevet bedre med hænderne, men har også allieret sig jo med dygtige boksetrænere og den slags ting. Så de har fået gode hænder, det er helt sikkert. Men der er altså også nogen, der kommer med paraderne nede af hofterne. Lad os se, hvad de kommer ind med her. Jeg bliver leveret fra start af. Hårdt tempo, det bliver lagt ud. Jeg er spændt på, om... Ja, det er et meget, meget hårdt tempo, og ingen tvivl om, at manden med de røde handsker, Karolis Kaupas, han er en meget, meget stærk fyr, men heller ingen tvivl om, at han bevæger sig ikke helt så godt i en boksring. Spændende at se her, når Hannes lige får åbnet lidt op, hvad han har at byde på. Og han får også lige en henstilling af kamplederen her om, at cirkus, det gider vi ikke. Men det er de tunge slag, han leverer på alle slagene. Ja, de er ikke så eksplosive, men der er virkelig bund i det hele. Og det er Karolis her, der er jo lidt en skabkampen, kan man se.
kniber lidt med afstandsbedømmelsen. Ja. Jeg tror, at det kan godt se ud som om, at Hannes Petersen og Ringhjørnet har lavet en taktik, der hedder, lad ham nu bare komme første omgang og brænde af. Jeg skulle lige til at sige det. Det ligner det lidt, ikke? Det virker til, at han lige går af afvenden og lige bruger den første omgang på, at han måske lige får løbet lidt af sig. Ja. En god Carolis. Han virker ikke ret påvirket af Hannes. Overhovedet ikke. Og lige prikke lidt her. Og god venstre, og så... Og det var faktisk på god højre og venstre ind. 30 sekunder. Og nu begynder han også at gå fremad, Hannes. Sekunder igen. Ja, han brugte lige de første 2,5 minutter på lige at se an, og så begynder han at træde lidt i karakter nu, Hannes. En omgang, der har været præget mest af Carolis, der er kommet med nogle tunge slag. Bomber, ja. Tager selvfølgelig en dyb indånding, men ser ikke voldsomt påvirket ud af det. Også fast i blikket her. Og kontra nogle af de andre kampe her, kan man godt se, at erfaringen har de ikke så meget at trække på endnu. Altså, og det skal jo så komme til dem. Så der er jo ikke noget, kan man sige, ondt i det. Nej, der er ikke noget galt i det. Det er klart, når med så få kampe, og så som debutant, så har man jo ikke erfaring. Det siger selv. Der er masser af ting, de kan gå hjem og arbejde videre på. Og også gode ting, de allerede gør. Jeg tænker, Carolis, han skulle komme ud lidt mere afvendende, og så tage lidt flere kampe, lidt flere udbrud. Det tror jeg ikke, dem op. Ja, det tror jeg ikke, han kan. Altså, ikke noget negativt ment i det, men jeg tror ikke, det er hans stil, Kasper. Jeg tror, han vil ind og slås. Ja. Lad os se. Han kommer til at vælte lidt frem, når han slår sin slag. Carolis. Han får ikke rigtig prikket sig ind og få åbnet op. Nej. Og på den måde så får han ikke helt bedømt afstand derinde, og derfor kan det godt virke lidt som om, at han kommer til at vælte sin slag. Ja, tumle lidt. Ja. Virker til at Hannes skole lidt med nogle lidt flere lige stød. Altså det er jo kaldt nogle gange det klassisk boksning. Mere klassisk boksning, ja. Ja. Og en tung slag her igen. Og nu tror jeg, at Carolis Kaupas begynder at løbe ind i nogle henstillinger. Og her en Hannes, der får 2 gode træffer ind. Ja, den her kamp er ved at skifte karakter. Ja.